Så vi laver jo projektopgave i skolen om det der velfærdsteknologi her på plejehjemmet. Og så starter jeg bare med at spørge nogle spørgsmål. Er du tit sammen med personalet, når det ikke handler om praktiske ting, men sådan i fritiden mere? Nej. Nej, det er det kun måske et kvarter en gang imellem. Et kvarter en gang imellem. Okay, så det handler mest om de praktiske ting, der skal ordnes. Hvad for noget? Det handler mest om de praktiske ting, når I snakker sammen. Ja. Ja, okay. Synes du, det er nemt at bruge teknologien her? Ja. Ja. Der har ikke været nogen problemer eller noget med det? Jo, jeg har et problem med den dør der. Og så, ja. Okay. Som vil stå åben. Føler du dig selvstændig ved hjælp af teknologien? Føler du kan klare dig selv, når du bruger det? Nej, jeg bruger det. Nej, ikke helt. Ikke helt? Nej. Jo, ja, altså, jeg kan næsten klare mig selv. Ja. For eksempel det med døren og sådan nogle andre ting. Er du tryg ved det? Ja, det er jeg ved det for det meste. Okay. Jamen, det er jo super. Hvis nu, at den her teknologi, som kan hjælpe dig, hvis den kunne blive flyttet tilbage i det hjem, hvor du boede før, så du kunne blive boende der, ville du så gerne ønske at blive boende? Nej, ikke mere. Men jeg tror ikke, det kunne flyttes derned, den teknologi her. Nej. Det kunne den ikke. Super. Får du tit besøg af andre her, der kommer og besøger dig? Nej. Nej, okay. Hvordan kan det være, tror du? Fordi den ene kommer jeg ikke sammen med på grund af hans kone. Ja. Det er den mellemste og den yngste, og hans kone, de arbejder og knokler. Og de har store hus, og så skal de jo gå rent om lørdagen og sådan, jeg ved ikke. Jo, der kom han om torsdag aften, hver torsdag. Hver torsdag? Min yngste. Ja. Men, ja, og det andet hold lige for øjeblikket, ellers så kom de og gjorde rent for mig en gang om ugen. Det var dejligt. Ja, det var dejligt. Vil du ønske, at du fik flere besøg, end du gør? Ja, især i weekenden. Ja. Kan det godt blive lidt kedeligt, eller man vil gerne have lidt selskab? Ja, det er rigtigt. Okay. Og dem, der besøger dig mest, er det så din familie? Ja, det er til min familie. Nu har jeg været så uheldig, at hele min familie er blevet syg på en gang. Ja. Næsten hele min familie. Ja, og det sidste spørgsmål, det er egentlig bare om, kommer der... Jeg har hørt om sådan nogle besøgsvenner, som kommunen kan sende ud. Ja. Får du besøg af sådan nogen? Nej. Nej, det gør du ikke? Det gør jeg ikke. Ved du hvorfor, eller vil du gerne have det? Nej, jeg har ventet mig til at være alene. Ja. Det er fint. Det var faktisk alle de spørgsmål, vi havde. Var det alt? Ja, vi har ikke så meget. Jeg regner med, at jeg skulle have en til time næsten.